Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne pung fra Belzac. Her har vi fat i en rigtig lækker sort skinnepung. Meget, meget flot materiale. God detalje med lige lidt flet her henover. Den her model er en helt almindelig trefløjs model. Rigtig, rigtig rummelig med mange gode rum. Hvis vi starter med den her, så kan vi se, at der er plads til tre kreditkort, og der er et rum ind her i siden. På den anden side har vi et stort møntrum med trykknap, hvor man virkelig kan overskue alle sine mønter her i. Prøv lige at lukke den. Hvis vi folder den op, ser vi, at der er plads til kørekortet herhen, også det store kørekort. Plads til tre kreditkort. Rum ind i siden her, og rum ind her. Og sidst, men ikke mindst, så har vi to sædelrum her. Store sædelrum med skillerum. Lige inden man lukker den her, findes der lige et lille skjult rum her bag tryklåsen, hvor man lige kan have parkeringsbilletten liggende, eller biografbilletten, som man hurtigt skal bruge. Har du lyst til at vide mere om pungen, så spørg mig, eller kig forbi.